forhold til fedme. Tilgangen til den problemstilling har været teoretisk og kvantitativ. Jeg har brugt en masse forskellige diagrammer for at danne mig et overblik over fordelingen af fede mennesker i Danmark. Og her har mit første diagram. Det viser forekomst af moderat overvægt og fedme blandt mænd og kvinder i forskellige aldersgrupper i 2005. Det her diagram her, det er fra Ekholm et al. 2006. Det viser moderat vægt og fedme baseret på BMI for mænd og kvinder, hvor 25-30 i BMI, det er moderat overvægt, og over 30, det er decideret fedme. På figur nummer 2 ser vi blandt mænd og kvinder fedtindtag. På figur nummer 2 ser vi blandt mænd og kvinder, som er 25 år eller derover, i forskellige uddannelsesgrupper, fedtindtag gennem mad. Vi ser, at mænd er markeret med mørkerød, og kvinder er markeret med lyserød. På x-aksen ser vi en uddannelsesperiode-akse, og på y-aksen har vi procentsats. På den første figur så vi med BMI danskernes overvægt. Den her figur nummer 3 viser sandsynligheden for at få type 2 diabetes ud fra BMI. Og her, som jeg kan markere med musen, hvor vi starter med moderat overvægt, den her, hvor den går fra omkring 5% og op til næsten 10%. Figur nummer 4. Her ser vi den andel af befolkningen, der dyrker hård eller moderat fysisk aktivitet i fritiden blandt mænd og kvinder, som er 25 år eller derover i de forskellige uddannelsesgrupper. Uddannelsesgrupperne er justeret ind efter år i uddannelse, starter med 10 år eller derunder og op til 15 år eller derover. Det fremgår, at den procentdel af uddannelsesgruppen, der dyrker moderat eller hårdt fysisk aktivitet i fritiden, den stiger markant i takt med, at uddannelsen stiger. Det gælder både for mænd og kvinder, men det er mest tydeligt for mænd. Ud fra de diagrammer, vi lige har gennemgået, kan vi se, at den danske fede befolkning er på vej op. Vi kan også se, at den mængde motion, de dyrker, er på vej ned. Det betyder, at de felter, de bevæger sig i, de opfordrer til ikke at dyrke så meget motion. Det betyder også, at de danner habitus for ikke at dyrke så meget motion, og de danner habitus for ikke at spise ordentligt, men derimod bare at spise junkfood. Vi har også lavet en kvantitativ tilgang, frem for at lave en kvalitativ tilgang. Grunden til, at vi valgte en kvantitativ tilgang, var, at vi så det som mere passende at bruge grafer og diagrammer, frem for at skulle observere. Størstedelen af vores sukkertrang styres i hjernen, hvor det er store styringsmekanismer, man er op imod. Hypothalamus, også kaldet krybdyrhjernen, er en hjernedel, der sidder dybt inde i hjernen. Den har vi mennesker ejet for blandt andet krybdyr og hajer. Det er den, der blandt andet styrer sult og andre af vores basale behov. Dopamin er hjernens signalstof, og det spiller en meget stor rolle, når mennesker bliver afhængige. Det er en vigtig spiller i hjernens belønningssystem, der giver en fornemmelse af velvære og lykke, alt efter hvor meget stof der frigives. Men samtidig spiller dopaminen en afgørende rolle i mange afhængighedssygdomme, f.eks. ludomani og alkoholisme, men også i forhold til sukker og usund mad. Når dopaminen frigives i hjernen, får det os altså til at have det godt. Intensiteten af velværet afhænger af mængden af det frigivende dopamin. Man kan sige, at hjerner er lidt ligesom ansigter. De ligner hinanden, men de er ikke ens. Alle menneskers sukkertrang er forskellige. Nogle er født mere sukkerglade end andre. Vi har evigt de stærke kræfter for krybdyrhjernen, som styrer vores trang og behov at kæmpe imod, men dertil kommer også, at vores hjerner vender sig til sukkeret, så for at den bliver stimuleret, som er målet med at spise, så skal den have mere og mere sukker. Hjernen vender sig altså til de søde sager og bliver ufølsom over for det, og derfor skal der mere og mere til, for at dopaminen bliver frigivet. Det kan være svært at styre trangen til søde sager, som vi godt ved, at det ikke er godt for vores krop at spise løs af det. De positive følger, vi opnår ved at spise, virker som en form for belønning. Vi bliver med andre ord belønnet for at spise, især mad med meget energi, altså fedt og sukker. Vi skal helt tilbage til urmennesket i os selv for at finde forklaringen på dette belønningssystem. Vores hjerne er nemlig skabt til at leve i en anden tid i Afrika for omkring 100.000 år siden.
Dengang var der mangel på mad, og så var det både smart og livsnødvendigt at have behov for fed og sød mad med mange kalorier i. Hjernen har ikke ændret sig specielt meget siden, men nu er der masser af mad i vores del af verden, og derfor spiser vi også meget mere. Men vores sukkertrang og lyst til fed mad er også tillært og ikke kun medfødt. Som Katrine senere vil fortælle, er det derfor vigtigt, at blandt andet forældre ikke vender deres børn og dem selv til, at alting skal smage sødt. Ellers bliver det bare endnu sværere at styre krybdyrhjernen, fordi den ligger meget tæt på vores belønningscenter, som får os til at føle godt tilpas, når vi spiser søde sager, og derfor får vi lyst til mere og mere af det. Det er derfor også meget vigtigt at håndtere mængden rigtigt. Peter Lund Madsen, som er hjerneforsker, skriver på hans hjemmeside, at han godt kan forstå, at det ikke er nemt at holde mængden under kontrol. Da han var barn, var sodavandene og slikposerne betydeligt mindre. For eksempel var en sodavand i hans barndom i en flaske på 25 centiliter, og i dag er den mindst dobbelt så stor. Og han skriver, at når man får en sodavand, ja, så drikker man den. Nøjagtigt ligesom man tømmer en slikpose, medmindre man har en meget stærk ryggrad. Det er altså svært at styre trangen til de søde sager, da de for det første er meget let tilgængelige, og fordi hjernen skal have mere og mere for at opnå stimulation, jo mere usundt vi vender os til at spise. Undersøgelser viser, at ressourcesvage familier oftest får overvægtige børn. Dette skyldes, at forældrenes livsstil og syn på børns overvægt. Der kommer flere og flere overvægtige børn. Antallet er steget kraftigt inden for de sidste årtier. Undersøgelser viser, at der ca. er 15-20% af de danske skolebørn, der er overvægtige, og ca. 3-4% er kraftigt overvægtige. Det siges, at børn fra familier med lav indkomst og lavt uddannelsesniveau har 3 gange så stor risiko for at blive overvægtige end andre børnefamilier. For at forstå dette bliver vi nødt til at undersøge, hvorfor der er forskel på forskellige befolkningsgruppers vægt og deres holdninger til mad, motion, vægt og krop, og hvordan forældrene overfører deres holdninger, værdier og tankemønstre til deres børn. Det siges, at der er tæt sammenhæng mellem familiens livsstil og forekomst af overvægt hos børn. Der er også stor forskel på, om forældrene vurderer deres børn overvægtige eller normalvægtige. Hvis forældre skal modarbejde en vægtøgning hos deres barn, er det vigtigt, at de først erkender og accepterer, at deres barn er overvægtige. I undersøgelserne anvendes Bourdieus teori om livsstil. Ifølge Bourdieu vil personer med forskellige kapital også have forskellige livsstile. Ens syn på livsstil, sundhed og motion. Folk med meget kulturel kapital er oftest meget opmærksomme på, hvad de spiser og motionerer og have en sund krop. Andre grupper med mindre kapitaler vil derimod vælge ud fra andre idealer og ikke dyrke kroppen så meget for sundhedens skyld, men på grund af udseende. Dog viser undersøgelser også, at der er stor sammenhæng mellem forældrenes ressourcer og børnenes vægt. Mest tydeligt er det, at jo mere kulturel kapital forældrene besidder, jo mindre er chancen for, at de får overvægtige børn. Det kræver meget bevidste valg i forhold til mad og sundhed for at forblive slank. Med nutidens muligheder for mad er det svært kun at holde sig til de sunde madvarer. Det er nu forældrenes rolle spiller meget ind. Det er vigtigt, at de opfordrer deres børn til at dyrke motion og spise sundt. Det kræver dog både kapital og ressourcer. Forældre vælger, hvilken mad de sætter på bordet, og hvilken livsstil de vil præsentere for deres børn. Hvis en sund livsstil ikke er noget, forældrene går op i, vil det smitte af på børnene, og samme gælder motion. Alt i alt viser undersøgelserne, at forældrenes livsstil, ressourcer og handelsmønstre har stor betydning for børnenes overvægt. Derfor er det vigtigt, at man ser på hele familien og forældrenes livsstil og kapital.